I have a new look at it, ha la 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 la. Wait. What the fuck? What the fuck? What? Wait, what? Mange tak, Sejleren. Glædelig jul. What? Jamen, det må vi da hellere bruge. Okay, men sådan, okay. What? Okay, den havde jeg ikke lige set komme. Tusind tak. Hold da kæft. Jeg er sådan helt chok. Nå, okay, men dem må vi have brugt nogle af, så. De der, jo. Tak. Det sætter jeg kæmpe stor pris på. Jamen, mange tak til Sejleren for de fine gaver. De skal simpelthen benyttes i dag, og det betyder, at jeg har lavet sådan nogle fine presets her. Det gik meget hurtigt, så det er måske ikke det pæneste. Men vi skal da lige bruge. Nu har jeg fået dem. Right. Den her, hende har overvejet at købe selv. Og ham har overvejet at købe selv. Ham her har jeg ikke købt, fordi jeg har den anden version, og det samme med hende der. Hende der, hun er lidt creepy, men uden maske er hun nok faktisk meget fin. Så ja, dem spiller vi lidt med i dag. Vi spiller lidt med Saki og Xiaomi, faktisk. Det er første gang, jeg spiller Fortnite i et par år, så det var lidt spændende. Vi startede noget duo, så crashede Saki sådan lidt, eller han crashede ikke, men hans net gik galt. Så stoppede jeg min optagelse, og så glemte jeg at starte den igen. Så det var sådan en masse games, hvor jeg faktisk fik nogle kills. Jeg tror ikke, man kan se det. Jeg ved ikke. Der er også et stykke, hvor jeg fik... Jeg fik i hvert fald 7 på et eller andet tidspunkt. Ja, hernede af. Vi spillede meget. Vi døde over spawn meget. Det gik ikke så godt. Så ja, dem fik vi ikke lige med. Det er lidt uheldigt. Så der er mange sådan døde fra min side af i dag. Det er lidt spændende. Det er ikke, at det ikke er normalt. Så. Men ja, jeg ved ikke, hvad jeg prøver at sige. En andet end lad os bare komme i gang. Og igen, mange tak til Sejleren. Og god jul til alle sammen. Og godt nytår, når I kommer der selv. Yes. I will play a different match. Ej, der har du, ja. Der spiller du med den rigtige. Der tror jeg snart lige, at du kommer til at hoppe ned på noget højt. Ja, men jeg skal også have den klar. Jeg har ikke klaret den heller. Så det er på skift. Okay, vi skifter. Vi lander Holly. Der er no way, nogen af os ikke dør. Okay. Vi er enige om revive. Det er, hvis man bliver knocked. Det vil ikke reboot. Ja, præcis. Okay. Jeg har en død liv. Han er ramt 20 liv. Han er død. Jeg skal have nogle skud. Der er en skud tag der. Vi går lige. Der brænder lidt her. Vi kan finde et andet hus. Der er en af shockwave. Jeg røg ned i huset. Han er til Cummings. Okay. En død her. Der er en shockwave væk. Jeg kommer og tager guldet. Ja, gør du det. Han dropper ikke noget guld. Hvorfor dropper han ikke noget guld? Jamen, hvad helvede er det? Game. Okay, den ene her har ramt 60 hvid eller sådan noget. Det er en der p-skinner. Den der, ja. Nice. Tror vi reboot det tæller? Altså. Nej, det er det. Jeg er jo ikke hurtig nok. Nej. Din pickaxe hoved er større end dit hoved. Har du kunnet fange den nu? Jeg har brugt 4 hele par harpuner for at fange den dumme fisk der. Hvis du fanger den først... Åh, jeg skulle lige til. Der var en verden. Ja, det er det. Jeg troede ikke. Jeg har brugt 4 hele par. Jamen, jeg ved ikke, hvad der skete. Den plejer at komme sådan hver anden gang. Men... Oh, project. Oha. Nej. Men vi kan rift. Ja. Der! Wow, okay. Det er noget hurtigere end det, jeg tager lige den her måde. Jeg kan måske gå op i nok her. Nej, jeg kommer. Han er godt for skjold. Jo, jeg er blevet knocked. Han er cracked. Han... fuck. Skinsen er bedre end sidste jul, føler jeg. Meget bedre. Og dog, juletræet var ikke dumt. Nej, det er rigtigt. Det. Hun var jo brugt, fordi hun havde en stor hat. Ja, yeah, true. Tak i. Åh, nej. Saki, ikke forlad. Saki. Åh, nej. Ej, så er nogen, skyder. Lad lige være med det. Jeg skal lige hente min ven her. Saki! Ja. What? Okay. Så er det... er du her?
Der er en anden, der er rigtig god med granater, hvis du kan høre mig. Jeg kan høre dig. Sådan. Sådan. Vi er væk. Ja, ja, ja. Ja, jo, jo. Det er nice. Spændende. Ja. Jeg så, hvor du var i luften, og så tænkte jeg, så vil jeg hen og have et fly og for at hjælpe dig. Så satte jeg mig et fly, så blev jeg bare covid. I flyet. Det gjorde ondt. Nej, hvordan jeg jagtede mig på? Nej, det var det ikke. Det er en, der meget gerne vil have kills. Skal vi lige tjekke nettet? Åh, oh, fuck. Han er 1 HP. Han har 75 skud. Han løber ovenpå. Nice. Lige nede. Tak. Ej, vi havde... Nej, det er rigtigt. Vi havde klaret revive-missionen. Fuck. Jeg troede lige, vi lige... Ja. Der er ingen grund til at rende rundt dernede på hjemme. Nej, det er det. Kan du få det op, du er gammel af? Fordi beslutningen. Det er en større proces. Jamen, det er den nemlig. Det er man ikke, han er vid med en. 1 HP. Katten. What? Okay, katten har 1 HP. Crack. Nej, what? Jeg hader tag. Ja, jeg hader tag. Jeg hader tag. 1 HP om jer. Nice. Oh. Burn, burn, burn. Du, Saki, du brænder mig lidt. Ja. Den er så farlig mod teammates, den der. Han er ramt. Han er cracked. Han er knocked. Kom igen, min han sagde, han skulle bare stikke det medkit der. Han er ramt for skjold. Han er ramt for 50 skjold. Åh, han er ramt nok ham der. Ja, hallo. Jeg kommer RPG også nu. Åh, oh, nej. Ja, der er en med. Han er ramt 100. Oh my god, man. Fuck, der er mange hele tiden. Hvad er det for noget? Wait. What? Der kan man simpelthen ikke sætte dem. Åh, oh, fuck. Okay, jeg kan ikke se dig på et træ, men han kan se alt. Super! Har du nogle skins? Det tror jeg. Holy shit, en gamer. Jeg kan ikke se noget nu. Gå væk, GeForce Experience. Gå væk. Må vi se, hvad har du? Det vil jeg have med. Jeg har en eller anden rainbow-karpe. Du er sgu så fin. Kan du trykke ready? Nej. Nej, det kan du. Okay. Skal lige lave min... Ja, det er rigtigt. Det er også vigtigt. Jeg kender det godt. Ej, jeg fik ikke nok 3, altså, hallo? Altså, vil man trykke escape, altså, vent. Og så er der bygget en væg. Den første af mange. Sådan. Nå, Shomi, hvor skal vi hen af? Hvorfor er det altid spørgsmålstegn? Det er fordi, du ikke har været nogle steder. Du har ikke været der nu, men det er sådan lidt spændende. Det er også spændende. Det er et godt sted. Meget, yes, okay, godt. Hvad med at trykke escape hele tiden? Escape? Hvad? Er det WoW eller League eller sådan noget, man gør det, eller hvad? Jeg ved det ikke. Nå, okay. Sådan. Man skal bare klikke sig, altså. Jeg fik en snemand. Sådan. Nu kan du okay. Kaste ned på jorden. Ja. Det er mig, det her. Du har taget lidt på i år hen over julen, Shomi. Oh, nokket! Shomi på tavlen. På siden. Jeg ved ikke, om han finger. Han er ikke en gamer, ham der. Sådan. Jeg hjælper dig, Shomi. Sådan! Øj, du har ikke brug for hjælp, jo. Jeg har ikke brug for noget hjælp. Han carrier holdet. Sådan vil klikker, så kommer der sådan en damage ting. Men det er bugget. Åh nej, sådan. Vi er back. Der kommer jeg lige overhælder dig. Det deler også her, der lige tager. Jamen det er smart. Når man vil tabe et race, så. Der. Sådan er vi væk fra zonen. Vi er... Skyld derhen. Jeg er død. Han? Jeg har bare boomfight nu. Jeg er crack. Okay, jeg bor lidt med KBS. Battle Pass 2, level 2. Sådan. Jeg skulle tage medkit op i hånden, der var den på 2. Jeg havde 22 HP. Okay, så skal du poppe medkit, inden du rammer 24, Shomi, hvis du har et. Inden jeg rammer 24? Det er godt at sige, når jeg er på 18. Okay, men har du noget popdata, så skal du bare gå ind. Og så kunne du overveje bare lade dig blive det ud, og så bare farme til det selv. Men jeg tænkte, nej.
Ja. Ikke Zombieboyen. Ja, kæmpe fan. Ja, vi tager lige Saki først her. Bare lige af sikkerhedsmæssige årsager. Det forstår jeg godt. Det havde jeg også gjort. Jeg havde også taget Saki først. Med nu. Det kan blive godt, det der. 27. Det var godt nok ikke meget. Det er dommer, det er jo ikke meget. Han døde dog. Ja, yeah, så er der en nederst. Om ikke svøm. Det er vildt med. Han er cracked. Han er... Nice. Han er død, ja. Han er ramt af skøren. Man, han løb også ud i solen. Hvad fanden laver de? Jeg ved ikke, hvad der er ude i den zone, men der er jo bare noget vigtigt. Det er den mythic-våben, de lige har købt og brugt alt deres guld på. Han er nok ham der. Så er der en tilbage. Det er Shomi's kill. Det er Shomi's kill. Kom så, Shomi. Ham har du. Nej, han dræber. Nej. Du er good. Hvor er det, jeg sidste i ham? Bare skud ham. Sådan der. Sådan! Ja. Det var Shomi. Det var den carry, vi havde brug for, Saki. Altså, mission complete. Get game, jeg har voted. I'm out. Who knows? Min raid. Ja, den har du. Den. Og den er god. B har den her. Åh. Oh. Ja, den er ikke... Du har da også spændt monetos på... Ovi, ja. Jo, ja, jeg har den her. Oh, så. Han er lige ved sådan her, Zume. Det er en AI, ham kan du godt tage. Oh. Lige her, kom. Ham her. Ham ind i midten der. Nej, han kan ikke tage. Jo, men det er en AI. Det er ikke en rigtig spiller. Det er en... Han er lige skold. Sådan. Carry ham jeg af. Han er med. Vi har fået en AI på holdet. Nej. Never mind. Cracket en. Skår til mig. Ingen match. Kør op. Jeg er i vandet og så. Ja, jeg har ikke nogen match. Åh, det er helt. Men jeg tager forholdsdamage til det spil her, ikke? Jo. Hvad venter du på den bouncer? Det virker fedt, ikke? Sådan var det ikke, men hvis du hopper, så er vi så er vi ikke. Ja, det er faktisk lidt hacks. Det er rigtig meget. Det er nu meget rart. Fotos, du kan ikke bare komme gående sådan. Han er pissefarlig. Ud og køre. Hvad er fanden? Så kører ned den bil. Ja, den der bil skal vi. Vi skal lige have en vigtig sidde i alle sammen. Han er hvid, så ved jeg ikke. Sender sig! Getting in! Er det hyggeligt at spille fit nu? Det er så, ja. Nice. Sikkert. Okay. Hvad skal det her? Jeg får lige to minis, hvis jeg kan. Det var også. Er en mere her. Første en. Nice. Det er fint nok. En lige over mig. Okay, der er en over os. Der er en over. Åh, der er en på mig. What? Jeg kunne ikke skyde. Der er en lige for mig her. Fuck, der var kaos lige pludselig. What, mand? Jeg tror, jeg ved ikke, hvor mange hold der stadig er der. Sniger mig ind. Ja. Fantastisk snigning. Jeg kan høre en, ja, jeg tror måske det er ham der kommer i Angus. Ja. Oh. Ej, det var lige før. Ej, 13 på gamle mand. Wow. Show, wait. Det var ikke mig. Nå, okay. Satan, show me. Ja, hvad laver du? Ej, det var lidt mere smooth, der sagde ikke, han gjorde det. Åh, 30. Big 30. 50. Han har 10 OB. Cracket. For fanden kan jeg ikke se folk? En skiskin. De her på mig. Skiskinnet er nok. Er en nok. Og jeg er ikke mere match. Nice. 3 gange assist. Sådan. 3. En RPG, det kunne måske... Jo, kunne det godt være Xiaomi? Altså, nej, men RPG, det er den der rullemaskine gun, ikke? Nej. Nej, det er sådan en kaboom. Rocket launcher. Uff, det er rigtig meget en chum, Sebastian. Den, nu går du så. Der er nogen rock. Ikke en verden, hvor han eksploderer sig selv. Nej, det kommer ikke til at ske.
Nok en. Jeg er nokket. Han skal dræbe om. Præcis. Crack her. Nok en mere. Der kommer op. Der kommer en bil mere. Ja, det er der kommer third party ind igen. Yay. En lige at få min med. Ja, der er et hold mere. Ja, så strøm at være third party. Det er så trist. Ja, fuck, jeg er stadig med. Crack. Jeg skal til den nato. Ej, crack. Rammer han ingenting. Er det et hold mere, der kommer nu? Nah, ja, selvfølgelig det, er det. Jo, det er et andet hold. Jeg har lige nakket hele holdet. Der kommer hold mere. Nej, det var det hold, vi fightede til at starte. Var det? Nå. Åh, jeg havde first party, når man bare har tags. Så kommer den næste også. Ja. Okay. Yes. Nej, så var det ikke skud i den der. Wow. Der er en inde ved siden af det, unge. Han er ikke med skjold. Ja, så skulle så bygge en væg der. Det er så lidt svært. Åh, nej. Ej, der mangler du lige match her. 6, 5, 4. Sådan. Klotch. Jeg kunne godt lide dit hops, Jomi. Jeg styrer på det. Ja. Han rammer rigtig godt med sin charge. Han er 60 UB. Nok. Twitch, Leon, et eller andet. Ja. Så nok stort legend. Ja, yeah, det går, han har stået forkert. Ja, jeg mente det, ja. Nice. Okay, her var stacked ham her, what the? Hvorfor er det hver eneste gang? At der var for mange hold. Åh, men altså. Ja, der er en nok her. Og det er også små her, dem her. What? Altså, det er som om, det sker hele tiden. Ja, der er god gang i den. Den her bil, han er løbet. Han er død. Ja. Tag mit kort. En der er lyd over for Xiaomi. Den er lige faktisk kold i øjeblikket. Og jeg har en charge, Ah, jeg tror ikke, jeg havde en tag. Nej. Det er en på nok af. Nej, hvad? Han... Oh my god. Ja, der var en AI, der både nakkede mig og ham, jeg kæmpede mod. Nok i... Ja, du, jeg tror ikke, du kan løbe mod med dig. Kunne han fiske dig. Bag dig. Han ser dig ikke. Kæft, du er ninja. Så er det spændende, om Xiaomi eller jeg bliver rebootet først. Åh, oh, Xiaomi gør det begge gange, det der. Det gør du. Nej, det er spændende. Nej, pis! Det er Xiaomi. Det er kun Bimse, som ikke er rebootet for mig. For Xiaomi. Det er nok. Nok. Og det er ham. Jamen, der stod. Og gør han der. Han har vi ud. Yes. Uha. Fik du ikke kun ét skud på ham? Ja, jeg ramte ham bare om 20 eller sådan noget. 22. Unlocked. Det er noget fra. Og det er ham der. Nå. Ej, der er lige værd. Og en har meget liv. Hvor er der meget liv? Hej. Der er nogen. Nå, de fighter. Cracket en. En der var henne, hvor det var, du var på loot. Okay. Jeg crackede sådan en rødt skin. Oh, show me. Han er ikke noget hobby. Åh, så... Please... Prøv at hoppe ind i min box. Hvor er den ned? Crack. Nice. Nej, oh, sorry. Der er mere. Nice. Show me, han er bæst nu. Jeg har ikke nogen shotgun. Kom en mere, en mere. Jeg har ikke nogen shotgun. Sådan. Her er somehow ikke flere shotgun skud. Oh, de feeder. Så er det sgu vores tur til at følge på Andy, du. Åh, feels good.
Jeg dør sikkert alligevel. Ej, Shumi, nu skal du believe. Det er tavlig sagt, det er Shumi. Believe. Sådan. Nice. Jamen, den er i dukken sted. Nu er det vores tur. Wait. Så er det sgu vores tur. Han er cracked. Er det fedt? Så. Hvad fanden sker der? Åh oh, nej, er det vores nade? Oh, wait. Jeg har ham. Jeg fanger ham. Okay. Jeg kan prøve at brænde ham. Og han sidder i... Oh shit, han bygger så væk fra mig. Jeg sætter lige til noget af det. Bare lige sådan klar det. Oh, han er blokket. Nej, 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 nej. Han tyder mod i solen. Nej, oh. Nej. er der en eller... Der er to tilbage stadig. Skal lige have nakket den ene. Oh shit, jeg er i døbi. Ramte 130. Wait, what? Wait, what? Han var den. Wait, what? Fik ham. Var den anden knocked? Hop! Ej. Oh, når ikke. Jo, måske. Ah. Ej. Ej. Hvad skal, ej, nej. Hvad skal du? Hvad skal du den der vej? Ej. Prøv lige at skyde mig. jeg kan ikke dreje. Sådan, prøv lidt. Nej, jeg kan ikke dreje. Jo. Sådan. Jeg skal også bakke. Ej. Der er jeg sgu væk. Jeg skal køre. Later, bitches. When I see you again. Da-da-da. Jeg var sendt i bussen.